Jeg vil så lave et bevis for kosinusrelationen, og jeg har startet med at lave en skitse af en vilkårlig trekant med en højde i, som kalder for H. Og så kalder vi vinklerne for A, B og C. Og så har vi lavet et punkt hernede, som vi kalder D. Så vi kan side hernede. Vi har den her side herovre, som vi kalder for lille C. Og så har vi den her side herovre, som vi kalder for lille B. Og så har vi den her side herovre, som vi kalder for lille A. Så har vi den her side, hvor vi er 0 i 2. Så vi kalder det herovre for x. Og så kalder vi det herovre for a minus x. Lille a. Okay, så vi vil starte med at bruge potentialberegningspunkter. Så vi siger, at vi har en trekant, der hedder A, B, D, og en trekant, der hedder A, C, D. Og A, B, D består af højde, når vi bruger potentialberegningspunkter, så er højden i anden, plus, parentes, A minus x, parentes, i anden, er lige med C i anden. Og ACD består af højden i anden, plus x i anden, er lige med B i anden. Og det vil så minustegn i anden. Så vi har højden i anden, plus parentes A minus x, parentes i anden, minus parentes for i anden, plus x i anden, parentes slut er lige med c i anden plus b i anden. Sådan der. Så vil vi reducere det lidt. Vi vil starte lige med at ophæve parenteserne. Så vi siger, at vi har for i anden stadigvæk. Det kan vi ikke gøre det. Plus, så ophæver vi parentesen, så der kommer til at stå a i anden, plus x i anden, minus 2 af x. Og det er så lige med c i anden, minus b i anden. Og så reducerer vi altså. Så vi har til sidst a i anden, minus 2 af x, som er lige med c i anden, minus b i anden. Så vil vi gerne have a i anden over på den anden side, og have lavet fortegnene om, så vi minuser med a i anden på begge sider, og ganger med minus 1. Så der kommer til at stå 2 a x er lige med a i anden plus b i anden minus c i anden. Og nu har vi altså fået lavet en retvinklet trekant. Og uden for det, så vil vi køre lidt videre med en sætning, som vi lavede tidligere, som hedder sætning 2, som siger kosinus til vinkel C er lige med x divideret med b. Og det er så det samme som x er lige med b gange kosinus til vinkel C. Og det kan vi nu sætte ind i vores sætning, så vi har 2a b gange kosinus til vinkel C er lige med a i anden plus b i anden minus c i anden. Og så vil vi gerne have kosinus til vinkel C til at stå alene. Så vi siger dividerer med 2a, a og b på begge sider, så vi har kosinus til vinkel C er lige med a i anden plus b i anden minus c i anden divideret med 2a b. Der har vi så beviset på vores sætning.